Hej med jer. Jeg hedder Charlotte, og jeg er innovationskoordinator på IBC. Jeg vil fortælle jer ganske kort omkring, hvordan man kan møde innovation på IBC. Det er et fag, som fylder rigtig meget, for eksempel hvis man ønsker studieretningen på innovation. Og det gør den, fordi man har mulighed for at opstarte sin egen virksomhed. Her er for eksempel en af mine gamle elevvirksomheder. Det var en gruppe, der gerne ville lave tyggegummi, hvor man både fik god smag, og så fik man også videre tænder. Så derfor fandt de ud af, at kokos det var rigtig, rigtig godt til det. Man laver en kæmpe stor forretningsplan, som I kan se, hvor man inddrager alle mulige fag fra både afsætning og virksomhedsøkonomi og de kreative fag. Og udover at skrive en masse, så designer man også sit eget produkt, og man produktudvikler, og man arbejder f.eks. med vores 3D-printer eller med vores laserskærer. Og på den måde så finder man ud af, kan det her overhovedet lade sig gøre i virkeligheden. Vi har også mulighed for at vælge faget som valgfag. Hvis man gør det, så kommer man også til at arbejde med sin egen idé. Man får lov til at møde rigtig spændende virksomheder. Man får lov til at arbejde med spændende cases. For eksempel så skal den nye innovationsklasse arbejde for Sunset Boulevard lige her om lidt, hvor de skal udvikle nye løsninger til bæredygtighed, emballage, hvordan man kan blive en rigtig god ungarbejder hos Sunset og alle mulige andre spændende ting. Og på den måde adskiller innovation sig måske fra mange af de andre ting, vi laver på IBC, hvor vi i stor grad arbejder sammen med virksomheder og rigtige cases.